Der er jo 166 boliger, og nogle af dem skal igennem en fuldkommen gennemgribende renovering. Der er alt revet ind inde i husene. Der står stort set kun vægge og gulv og luft tilbage. Så det bliver nye køkkener og nye badeværelser og efterisolering. Så bliver der skimmelssaneret. Der er konstateret en del skimmelsvamp. Kældrene bliver indrettet med vaskerum og pulterrum, cykelrum. Så sker der nogle sammenlægninger, så vi ender med at have 153 boliger. Når vi er færdige med renoveringen, så er der selvfølgelig stadig tale om, at det er nogle gamle ejendomme, men de vil være up to date med nye installationer, med udsoning, med nye køkkener, nye badeværelser, vaskerum nede i kælderen. Så alt i alt så får beboerne nogle gode boliger at flytte tilbage i.